Må jeg lige få den der her? Nej, allo, stop, jeg siger. Matti. Hvornår kommer han frem? Der er han. Du kan ikke se, han kan ikke se dig. Han er ude. Han er Han er syg, mand. Ej, må jeg lige se? Nej, hvis du Jeg skal nok slette det. Og du må ikke se mig. Oh my god. Ja. Nej. Jo, den er næsten på dig. Laver han? Jeg vil godt Jeg kan ikke se, at man løber rundt i haven som lille og leger, at man er fed. Jo, men nej. Jeg kender det ikke. Men hvorfor gør han det? Det har Mads gjort. Jeg er ikke nogen fe. Jeg var Superman. Mads, jeg er Hold nu kæft, det så ikke gå og fortælle til alle. han var Superman. Nej, det var mig, der var Superman. Du var fan. Nej. Jeg var den fulde Superman. Så du kommer igen. Hvor gammel er du? 14. Ja. Så hun gammel. Går du i 8. eller 7? Går du i 8. eller 7? Hvor længe skal vi være nede i byen? Alle sammen. Indtil min søster henter mig. Hvornår henter hun dig? Hvor cykel holder sammen? Ej, Matti, hvad har du gang i? God flyver. God flyver. Men det kom 50. Det var Matti. Ja, du kan. Pas nu på hans hoved. Nu kommer hun igen. Hende der fra vores klasse, vi er stadigvæk med her. Hun er Tokyo-tilfælde. Ja, det er forfærdeligt. Nu gemmer hun sig rigtig, eller hvad? Fuck, han er fed optag. Prøv at se ham, lige klart. Stop af, han vælter jo på et tidspunkt. Hej Christina! Hej, Christina. Hej Christina! Ja. Ej, nu går han hen og piller. Nu piller han med sådan en rose. Du forstår den bare tease. Ej, ikke igen. Ej, hvad laver? Fuck, det giver en optagelse der. Fuck, han er skæv. Hvad laver han? Det er det skal 24 minutter. Han spiser rosenblad. Fuck, det hyper bare, mand. Ham, der går der med hatten, det er ham, der kører rundt på den der el-ting. Det er ham, der som giver penge. Hej. Hej. Ej, han er Han kan ikke spise ham med. Det er det,